Er det var en spansk gråsbog. Ej, virkelig fascinerende. Hey! Hvad fanden? Skider til X, mand! Hvorfor kan I lade en være her på SX, mand? Svin! Nej, mand! Ja, der var jo en spansk gråsbog. Fucking gråsbog! Jeg kan bare prøve op i røven af mig, din nar! Jamen, dit svin. Er du en lille nørdet HTX'er? Hvad? Det er du. Så har du brug for en kakio. Langt væk. Ja, det ved jeg sgu ikke. Men i hvert fald drik den her. Det er rigtig godt, det kan jeg godt love dig for. Følelsen af ultimativ styrke. Hey! Hvad fanden er der stadig? Jeg flækker dig. Det er jo mit job, ikke?